For mig er Musikstarter en mega fed uge i efterårsferien, som jeg glæder mig mega meget til. Musikstarter er jo sådan et fællesskab, hvor der kommer en masse unge mennesker, som os selv, som deler en interesse inden for musikken. Så det er super spændende at være med til. Jeg synes, jeg har lært meget gode metoder på at starte med at lave en sang fra bunden af. Og jeg er også bare sådan ved at arbejde sammen og lytte til hinandens idéer og ikke sige nej. Altså sådan at bare være åben og så finde ud af det. Så kan man jo altid ændre det senere. Det er helt klart Musikstarter, som har fået mig rigtig i gang med at elske at spille musik. Og bare spille musik hele tiden. Altså man får lov til at dykke ned i musik og skrive det selv og performe det. Det er bare en mulighed, som jeg er virkelig taknemmelig for. Det er mit 5. år i år. På min første Musikstarter spillede jeg ukulele, og så begyndte jeg at spille guitar derefter. Altså jeg har virkelig lært at turde stå mere selvsikker på en scene. Den her camp har været mega fed, også fordi at jeg spiller med nogle mega dygtige mennesker. Det er mega fedt at sådan arbejde med nye mennesker, man slet ikke har arbejdet med før. Jeg tror, jeg vil sige, at 80% af mine tætteste venner er fra Musikstarter. Det udgør nogle af de mennesker, jeg holder allermest af. I aften der er der koncert på Gimle, hvor alle hold, som har arbejdet her på Musikstarter, skal optræde med de projekter, vi har lavet. Og så er der familie og venner som publikum, og selvfølgelig også alle os. Jeg føler, at det er den vildeste gave at få lov til at dele alt det, vi har lavet i de her sidste par dage med hinanden. Altså sådan en gave at få lov til at høre, hvad andre har siddet og rodet med. Vi skal bare have en fest og hygge, og det er også det handler om. Og så om vi fejler, og det er lige meget, fordi vi skal bare hygge os. Det er jo fucking griner, når man har spillet koncert, og man kommer tilbage. Og så er der bare mega hyggelig stemning, og man er sådan, det var fucking fedt, det I fik lavet. Folk vender tilbage for at komme på Musikstarter, fordi det var dagene.